Kasper, jeg gratulerer og kondolerer med en fantastisk innsats. Jo, tusen takk skal du ha. Det, ja, den holdt ikke helt hjem i år heller. Er du fornøyd med spillet du har levert så langt til dette Norgesmesterskapet? Jeg lavede to fejl, store fejl i går, der gjorde, at jeg var låstægt i dag. Den hånd her, jeg vidste, han havde S-Kong efter flop. Og så var det, jeg har 2 millioner tips tilbage. Jeg skal i blindsene, jeg er færdig alligevel. Og så krydser jeg fingre for en heldig dame. Men jeg er vældig fornøjet. Gratulerer med en fantastisk indsats. Selv tak.